Det, jeg kan sige, det er jo, at vi har hentet ham i Sverige, og så har vi afhørt ham snart i en 4-5 timer. Og han har givet en lang forklaring, og han har aflagt en fuld tilståelse, og det vil sige, at han har erkendt, at det er ham, der har slået stewardessen ihjel. Og hvad er hans begrundelse for det været? Det eneste, jeg kan sige umiddelbart, det er, at vi har fået bekræftet, at der er tale om et tilfældigt offer, og at han befandt sig på hotellet i tyverihensigt. Og hvad fik ham så til at slå stewardessen ihjel? På nuværende tidspunkt ønsker jeg ikke at komme ind på flere detaljer omkring selve hændelsen. Nu bliver der et grundlovsforhør i morgen, og så må vi se, hvad der sker derefter. Hvordan havde han det omkring sin tilståelse? Jamen, han er afklaret med det. Han har forklaret alt det, han kan, så og var indstillet på at samarbejde, og det er det, han har gjort hele vejen igennem. Og hvordan modtager I hans tilståelse? Jo, det er selvfølgelig med tilfredshed, at sagen den har fundet en afslutning på nuværende tidspunkt, selvom den ikke er helt færdig, men det er selvfølgelig tilfredsstillende, at jeg nu kan betragte sagen som værende opklaret.